dit navn? Mit navn er Ali. Hvor gammel er du? Jeg er 40. Hvor er du født? København, Danmark. Hvad er din etniske baggrund? Det er lidt forskelligt, men jeg vil sige iraner. Fordi at mine bedsteforældre, både på min mor og min fars side, er fra Iran. Hvor mange fordomme har du med i Danmark? Og en del gennem tiden. Hvilken form for diskrimination har du oplevet i Danmark? Mest racisme. Bliver du stadig diskrimineret? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg tror, det foregår på et andet plan, kan man sige. Har det påvirket dig, at du blev diskrimineret? Ja, altså da jeg var yngre gjorde det, fordi man ligesom havde lidt svært ved at ligesom håndtere det. Man vidste ikke rigtigt, hvordan man skulle ligesom bearbejde det, men det er så heldigvis lært. Hvilken religion har du, hvis du har en? Ja, altså jeg er født og opvokset i et muslimsk hjem, og man kan sige, at min religion er islam. Og hvor var det første gang, du blev diskrimineret? Puha, det er godt nok mange år siden. Jeg tror, jeg var helt lille. Altså, jeg tror, jeg kan huske sådan helt tilbage sådan noget første klasse-agtigt noget. Sådan helt tilbage dertil. Jeg husker, der var noget der. Jeg hørte nogen sige noget. Kaldte mig noget. Den værste form for diskrimination, du har oplevet i Danmark? Altså, jeg ved ikke om det er diskrimination. Altså, Den værste form for diskrimination, du har oplevet i Danmark? den værste form for diskrimination, Ja. jeg har oplevet i Danmark, ja. Altså, jeg har oplevet, altså det der med at blive kaldt noget grimt, fordi at man har en anden hudfarve, det er selvfølgelig rigtig, rigtig slemt, men altså jeg kan huske, at jeg oplevede altså det var nede i en togtunnel, eller ikke togtunnel, men sådan en toilet, hvor man sådan kan gå ned og så optage de andre perroner. Der kan jeg huske, at jeg blev stoppet af sådan 2 ubehagelige fyre, som tydeligvis havde en anden opfattelse af en som mig, som var lidt mørk i huden. Og han trak en pistol op, og så satte han den lige på tændingen, eller lige sådan her på panden på mig, og troede mig med at skyde, fordi at jeg så sådan anderledes ud. Det er nok det værste, jeg har oplevet. Ja, det kan jeg stadig huske. Der var jeg ret lille. Ja, det var ikke, hvad var jeg? 14-15 år. Ja. Kender du nogen, der bliver diskrimineret nu, eller har blevet diskrimineret før? Ja, desværre så er det sådan, at der er stadigvæk folk, der bliver diskrimineret sådan meget direkte. Altså sådan den helt, hvad kan man sige, den klassiske racisme dermed, at din sorte et eller andet, ikke? Ja. Ja, det er der faktisk. Ja. Så har vi flere spørgsmål. Jo, jeg har et sidste. Tror du, det vil være forskel, hvis du er kvinde eller mand, eller det bare at være muslim, der er så glemt? Det er et meget interessant spørgsmål faktisk, fordi at altså der er jo mange, hvad kan man sige, derude, som opfatter kvinder med en anden etnisk baggrund som ofre, og manden som undertrykker. Det kan man sige, der er nogle forskellige faktorer, der gør, at hvorfor der er den her opfattelse, og hvorfor der er de her mennesker, nogle mennesker, som ser på det sådan. Og så alligevel så synes jeg heller ikke, at der er en forskel, fordi kvinder kan samtidig godt opleve racisme også, selvom de er kvinder med en anden etnisk baggrund. Samtidig med, at der er den her opfattelse af, at kvinderne de er ofrene, og mændene er undertrykkerne, så det er mændene, der er bad guys. Men man kan jo sige, at de sidste 10-15 års begivenheder, og ikke mindst her på det seneste i Frankrig med Charlie Hebdo, som blev myrdet, man kan jo sige, at sådan nogle, hvad kan man sige, tragiske ting kan puste ind til fordomme, og kan blusse racisme endnu mere op. Fordi egentlig så handler det jo bare om, at det var 2-3 gutter, som var blevet radikaliseret. Hjernevask, om du vil sige det sådan,
til at begå